Hvad var det, hun sagde, der lige var med det der? Der sker jo ingenting. Nej. Jeg tror, det var sådan noget, du kunne lide, og så... Det er fordi, du gør det forkert. Ikke også? Nå. Nej. Ikke noget stille. Hallo? Nej! Hallo? Kunne du se på det refleks, ikke også? Kunne du se, at jeg knaldede den her op i hovedet på det? Den der oppe. Du er så smidig, så du lige kan... Så vi bare på, ja. Ja. Nå. Nej, nu stopper vi. Så stopper festen. Siger vel. Hvad? Siger, så stopper festen. For helvede. Er jeg pres? Ja, helt vildt pres. Og så vil jeg lige med min hånd. Så passer. Det er udspioner. Men lige præcis, I laver. Ikke noget. Vi leger Big Man Bob. Nå. Det er ormen. Det er... Ej, hvor ser det griner ud. Se, det svømmer. Nej, du må ikke ødelægge min sommerfugl. Nej, det er ikke. Eller det gør det forkert ud. Kan du ikke se det? Hvor ser det syret ud på kameraet der. Kan man se min? Jeg kan se begge to lige nu. Kan man se mig? Ja, ja. Prøv lige at se, det ligner faktisk en ørn. Nej, det er ham der manden, der går på linjen. Den der tegnfilm. Ej, prøv at se. Det kan I bare ikke. Hvad så med den her også? Det kan man ikke se på filmen dernede. Ja, så kan jeg se den. Hvad, så ligner bare han en kæmpe fed hånd. Hvad fanden er det her? Det ligner hånden udefra, hvad det hedder. The Claw. The Claw. Så bliver han lige større der, hva'? Det ligner en stiv and. Hvor er I stiv? Der døde den. Det er en kanin, det er ørerne. Fuck you. Fuck you. I got the fuck finger. Kæft en grim hund, eller hvad det er, du laver. Den har med ører, der kan... Og ja, så skygger der bare vagter. Det er bare ikke, når man ikke må være med.